Der findes ikke dårlige mandage i salg. Der findes kun et forkert mindset. Fordi når alt kommer til alt, så handler det rigtig meget om dit eget mindset. Hvis du vidste, hvor mange gange jeg har hørt fra sælgere i talesæt, at mandag er dårlige dage, eller det er ikke kvalificeret leads at sidde og ringe på, eller jamen alle tirsdage mellem kl. 8 og 10, der giver det ikke nogen mening at sidde og ringe, fordi de alle sammen sidder i møde. Jeg har hørt det mere end 1000 gange blandt sælgere. Problematikken er det heroppe. Det er jo ikke sådan, så beslutningstagerne ringer sammen om mandagen og siger, i dag skal vi ikke tage telefonen, fordi i dag er der sælgere, der sidder og ringer ud. Så det handler om enestående tilfælde, du har haft en dårlig oplevelse med, og så trækker du det med videre til det næste salgskald. Så mit bedste råd og min bedste anbefaling, det er, når du rammer en mur eller en periode, hvor du rammer det ene afslag efter det andet, eller du ikke kan fange beslutningstageren. Læg telefonen i kort øjeblik, gå ud og træk noget luft, og så husk, at det næste salgskald ikke er den, du lige har ringet til. Og så tror jeg på, at det her det kan være med til at ændre dit eget mindset. Vi ses på Salgsdag.